Velkommen her til Viborg Katedralskole, hvor vi i dag søsætter vores projekt. Vi er i gang med at støve tidligere elever op og høre lidt ind til deres videre færden, deres karriere og deres liv. I dag, som den første, er det Frederik Anker Christensen, vi kan byde velkommen til. Velkommen, Frederik. Tak for det. Tak. Det første, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, det er, hvor er du henne i dag? Både sådan karrieremæssigt og måske også familiemæssigt. Jeg er i dag i min families virksomhed. Jeg er 4. generation og har haft et par år i vores koncern. Vores koncernfunktion i vores markedsorienterede del af den funktion. Inden jeg så for et år siden, den 1. januar, tiltrådte som direktør i det, der hedder AC Hydraulik. Og det er i dag blevet til en virksomhed med 130 ansatte, som designer, producerer og markedsfører løfteudstyr til autobranchen i hele verden. Min egen funktion går nu på at få vores organisation og vores kommercielle funktioner og vores udviklingsafdeling indrettet på en måde, hvorpå vi er i stand til at møde de krav, der kommer fra omstillingen, især til eldrevne køretøjer. Kan du fortælle sådan lidt om rejsen hen til det sted, du er nu? Den er til del startet her på VK. Det var i hvert fald her, det gik op for mig, hvad jeg ville. Og derfor tænker jeg altid tilbage her til, når jeg skal prøve at fortælle, hvordan rejsen har været. Og den er gået herfra til CBS i København, hvor jeg har læst 9B, og blev under det forløb en del af et startup, en virksomhed, som vi startede. Og der var jeg indtil det gik op for mig, at jeg var ved at være moden til at komme hjem, og at jeg i den forbindelse besluttede mig for, at jeg ville gerne koble noget mere på min faglighed, og valgte derfor at tage en masteruddannelse i London på King's College. Fik mulighed for at læse derovre. Du har allerede været lidt inde på det, men hvad synes du, man får ud af sådan et ophold her på Viborg Katedralskole? Man kan sige, fagligt fik jeg rigtig meget ud af skiftet fra det, jeg husker som folkeskolen, og så op til det her. Det var dengang, jeg startede her, og det fornemmer jeg stadig tilfældet. Der var VK og er VK en institution i Viborg, og det er noget, man ser frem mod med en vis æresfrygt og en vis mystik også, og en vis forventning, også forventningsglæde. Så det var meget, meget stort. Det var nærmest forbundet med noget stolthed at skulle gå på VK. Og det tror jeg, det satte gang i mange af os. Det gjorde, at vi meget gerne ville dykke ned i vores faglighed. Og det der med at have det sjovt eller have det godt på en skole, det gik rigtig meget hånd i hånd. Man var i sådan en boble af glæde ved at studere, kalder jeg det. Selvom at det jo egentlig er et skoleforløb. Men den der glæde ved at lære og være dygtig, havde også et eller andet selvforstærkende effekt, som vi fik sindssygt meget ud af. Er det noget, du kan bruge til noget, fornemmer, at der på en eller anden måde hjælper dig? Ja, altså jeg kan også i dag, men den første gang, det rigtig gik op for mig, det var da vi startede på IB. Vi var faktisk en gruppe her fra skolen, men vi var også STX'er fra andre steder i landet. Og det var meget, meget tydeligt, hvem der havde gået STX-vejen, og hvem der havde taget en handelsskole, et handelsskoleforløb. Jeg vil ikke gøre mig klog på, om det ene er bedre end det andet, men det var i hvert fald meget, meget tydeligt, hvordan på STX, eller dem, der har været på STX, havde fået en meget bred forståelse af verden. Det kan godt være, at vi havde lært en masse, som ikke var direkte anvendeligt i det studie, vi havde valgt. Men det var der alligevel, fordi at den verden, som vi skulle forstå den økonomiske del af, er lige så kompleks som de mennesker, og det er den omverden, som i øvrigt skal forholde sig til. Og det lærer du på STX. Det lærte vi i hvert fald på VK. Vi lærte, at verden er kompleks og er sammensat af forskellige dynamikker, som ikke kun forholder sig til økonomi eller forholder sig til handel, men som vedrører langt mere. En ting er det samfundsmæssigt, fordi det jo var den linje, jeg gik på, men også alt, hvad der vedrører, hvordan verden er sat sammen. Studier er jo lavet ud fra det brede perspektiv. Det er jo en del af det samlede billede, og det gør det meget, meget nemmere, det gør det i hvert fald for mig, at have den brede forståelse med fra STX. Så det er mit indtryk, at det også kan være udfordringen for nogle af dem, der vælger en anden vej. At man ikke har den brede forståelse. Så bundlinjen i det er jo, at en STX-uddannelse er enormt dannende, og det kan bare bruges, når man skal ud og forstå og anvende uddannelse i den virkelige verden. Her til sidst, der kunne jeg også godt tænke mig at spørge lidt ind til, kan du give nogle gode råd til, vi har jo kommende elever, nuværende elever,
som måske kunne få et råd med. Ja. Jeg har gået og reflekteret lidt over det faktisk, og jeg fanger også mig selv tit i at sige det, der hvor vi er nu i virksomheden. Det kan lyde åndssvagt, når man siger det, men det der med, at øvelse gør mester, det har vi godt nok brugt meget. Fordi at der jo også i det ligger det her med, at vi kan godt blive bedre, vi kan godt gøre tingene bedre, og vi kan godt omstille os. Den måde at gå til opgaver på, eller gå til karriere og uddannelse på, har gjort, at jeg hele tiden var overbevist om, at jeg kan godt lægge det op på en højere hylde. Jeg kan godt gøre mere ved det. Jeg kan godt sætte det her i en større sammenhæng og bruge det mere. Og det kan jeg mærke i dag også, at det er også den måde, vi driver virksomheden på. Vi er bundet op på vækst, vi er bundet op på, at vi skal være større og bedre. Og det kan vi godt. Vi skal igennem en masse, vi skal lære en masse, vi skal tilegne os en masse, men vi kan sagtens nå derop. Måske kunne man lige spørge til sidst, har du nogle drømme? Min drøm er, at vi som virksomhed forbliver i Viborg. Der kommer aldrig til at være et AC Hydraulik eller et AC Group, hvis ikke det ligger på Fanøvej i Viborg. Og at vi i de rammer kan forblive verdensførende i de områder, hvor vi er det, og så blive verdensførende i de områder, hvor vi har ambitioner om at være til stede. Og det kommer sig af, at jeg synes, det ville være fantastisk, at vi i Viborg havde en virksomhed, som virkelig gjorde sig gældende internationalt, og som betyder noget for arbejdslivet og erhvervslivet i Viborg, men også for vores kultur og vores måde at tænke Viborg på. Tusind tak skal du have, Frederik. Det var rigtig pænt af dig at dele dine tanker, holdninger her med os. Tak fordi jeg måtte.